Nu skal I høre fortællingen om Ole. Ole Darkhøjde hed han. Han var en yderst velhavende mand, indtil han stiftede bekendtskab med diverse rusmidler. Når jeg drog, så mødte man ham aldrig, for han havde fundet kærlighed i den kolumbianske melsort. Hver fredag knækkede han op i en dyr Bourgogne og begav sig i en besoffen tilstand på et vildfarent eventyr. Han mistede herredømme over sit skamferede korpus, gennempullede den nærmeste pulsdøde, hvorefter han retter en søgen på saniteten, men opgiver hurtigt at resorbere en halv meter langt bag en næseslik og udbryder. Børn skal ikke læse, børn skal kniffes. Snart han voldtager mit barn. Mit navn det er Ole Dagård. Jeg er kendt for at være meget gal i byen og for at kniffe børn. Hvad synes de så om? Jeg håber bare snart, at han knæpper mit barn. Jeg elsker at dufte min nakke. Hvad skal man bruge børn til, hvis man ikke kan få lov til at knæppe dem? Ja, det er rigtigt, ja. Jeg vil damse rundt om ham i salam dem. Kontrollerer stemmerne. Lamo. De larmer.